Geo er den sejeste lærer på skolen. Han er 49 år. Han underviser i dansk og musik. Og han banner bip meget. Hvor mange møder er du til om dagen? Ja, i hvert fald til 3. Mindst. Mindst. Okay. Hvor mange ord skriver du om dagen? Mindst 8. 9.000 ord. Fordi jeg kan. Her på Hundested Skole vinder pigerne altid. Fuck nej! Nej! Jamen, jeg skruer! Det er svært. Det var det, vi sagde. Pigerne vinder altid. Nej, det var held! Det er mega fedt at gå på Hundested Skole. Du kan løbe og hoppe over det hele. Storskolen. Jeg har sådan en B-gang, og det er for de lidt mindre klasser herovre på Storskolen. Ja. Det er for 3. klasse af. Ja. Så. Her kan vi se Lilleskolen. Den er stor, og der er mange legepladser. Så er der sådan en minisfo der, så hedder den Minisfos. Mega fed Lilleskolen, og de har prinsesseler. De er så billeder. Ja. Hvor meget kaffe drikker skolelærerne? Lærerne drikker 1 kilo kaffe hver dag.